Alma, hvordan har du det i dag i forhold til, da vi mødte dig for et par uger siden? Jamen, jeg har det godt. Ja, jeg tror egentlig bare, at jeg har det ret let her for tiden. Og hygger mig bare, og jeg tror også, altså, eller det har det noget at gøre med, at sådan, jeg er blevet venner med de andre, og vi har det egentlig helt vildt godt sammen. Og jeg tror bare, at de gør i hvert fald noget virkelig godt for mig. Ja. Hej. Hej. Jeg vil lige høre, om er du hjemme? Ja. Okay. Tror du, at jeg kan komme forbi? Ja. Okay. Jeg tror faktisk, at jeg står foran din dør. Okay. Ja. Skal jeg komme ud og... Ja. Okay, jeg kommer ud. Ja. Så det var her, du boede? Hej. Hej. Hvad så? Hvad så? Ja, hvad så? Må jeg komme indenfor? Ja. Hvad så? Hvad så? Hvad er der sket? Altså... Jeg kom ligesom hjem fra shelterturen. Og min far skulle passe på Anna. En fucking dag. Der var bare så fucking kaos i hele lejligheden. Det var helt roligt sådan der. Og så kom min far hjem, mens jeg var der. Og han kom bare hjem. Altså, helt væk. Han var helt vildt stiv. Og så tror jeg bare sådan... det klikkede for mig. Og så slår han ud efter mig. Og så slår jeg ligesom tilbage. Og Anna så det hele. Fuck. Må jeg se din hånd? Gør det ondt? Ja. Lidt. Kan du gøre ondt? Hvordan er din familie så? Lidt anderledes nok. Altså, min mor og far, og Asbjørn og Silje, min søsne. Og... altså, meget stille og roligt, kedeligt. Mm. Vildt af vej, ikke? Altså, set omkring. Jeg snakkede med Anna den anden dag. Og hun fortalte mig, at... eller hun sagde, at du... godt kunne lide mig. Nå. Ja. Ja. Det skal jeg måske lige snakke med dig om. Det... jeg ved faktisk ikke, hvor Anna er henne. Hvad mener du? Hun løb. Da der skete med min far. Ud af døren. Altså nu? Ja. Plejer hun at gøre det? Nej. Det har hun aldrig gjort før, faktisk. Men hun så det? Ja. Skete i stuen.
Skal I lige prøve at ringe til Anemone, eller? Jo. Jeg tænker, vi skal vel ud og lede efter hende. Okay, skal jeg ringe til Anemone? Ja, vil du ikke det? Vi har kigget derover, og så når vi er færdige med at kigge her, så kigger vi hen i lejlighederne der. Men Anne-Mone, okay. Det nytter jo ikke. Altså, vi bliver nødt til at lave et eller andet system i det her. Vi kan ikke bare gå rundt på den her måde. Nu kigger vi lige. Må du ikke bare sætte sig på en café eller noget? Altså, vi spilder vores tid jo. Vi kunne lede tre gange så meget, hvis vi bare deler os op på samme tid. Jeg synes, ingen der svinger det til at være her. Nej, så gå ud, så ring til Theo eller sådan noget. Hallo. Vi skal bare finde hende, det er det vigtigste, så lige meget, hvordan vi gør. Jeg har været med hende her før, og hun kan godt være her. Men hvor langt kunne man nå? Jeg ved det fucking ikke. Altså, nu leder vi bare. Prøv at høre, nu kommer vi herned, og så deler vi os lidt op. Bare lige, så vi får taget det her område lidt hurtigere, og så kan vi komme videre. Plan. Er det ikke nemmere? Jo. Johan, skal du ikke bare gå et eller andet sted hen? Så kan mig og Anne-Mone lede sammen. Jo. Jeg går her. Okay. Pia? Anna? Så? Du okay? Ja. Hvor længe har du siddet her? Siden i morges. Hej Anna. Du okay? Hvad skete der? Theo og far kom op og slås. Skal vi lige stille os op? Jeg tror bare, at vi ser hjem til mig. Hvor er Theo henne? Jeg skal nok få fat på ham. Så ringer jeg lige til Anne-Mone senere. Okay? Ja. Du bliver altså nødt til at få fat på nogen, der kan hjælpe. Du ser med mig? Ja. Hvad mener du med det der med at få fat på nogen? Jeg ved ikke. Altså bare, om de ikke kan ringe til kommunen eller sådan noget. Tror du ikke lige, hun skal snakke med Theo først, så? Altså, han har jo ikke styr på det. Nej, det er jo Theo, altså. Han kan jo ikke. Han kan jo ikke til selv at kunne gøre det, jo. Jeg ved det ikke. Det kan ikke gå. Det er vi lige stener et sted. En gang, da jeg var lille, ikke? Så kiggede jeg ned i sådan en container der, og så lå der en Nintendo i bunden. Og så hoppede jeg ned i den, for at tage den der Nintendo, og min mor var lige over, jeg ved ikke hvad, kunne jeg bare ikke komme op. Og min mor kunne ikke finde mig. Så sad jeg dernede. Spiller du så Nintendo samtidig? Nej, for den virkede ikke. Det var derfor, den var blevet smidt ud. Det havde jeg ikke lige tænkt over. Hvad gjorde I så? Det ved jeg. Nå, jo, altså, jo, så havde min mor med at trække mig op. Det var lidt nøjeren. Ved du godt, Palma og Theo kyssede til din fødselsdag? Jeg så det, faktisk. Så du det? Du har ikke sagt noget. Jeg var ikke helt sikker på, at du gerne ville vide det. Det er så mærkeligt. Er du jaloux? Nej. Eller? Nej. Jeg ved ikke. De må gøre, hvad de vil. Så er du ikke jaloux? Ja, det er mærkeligt alligevel.
troede ligesom, at jeg vidste, hvor jeg havde dem, eller sådan. Jeg føler bare, alle lidt sådan uterrænlige lige for tiden. Også mig? Nej, jeg føler lidt med, at jeg ved, hvor jeg har dig. Det skal du være så sikker på. Hvad mener du? Det kan være, jeg skrider. Hvor skulle du skride hen? Det ved jeg ikke. Et eller andet sted hen. Jeg vil da bare skride med, så. Det tør du ikke. Du skal ikke til det. Fordi du skal gå i skole. Du vil gerne have dansk matematik. Og så kigge på Palma og Theo. Det tror jeg ikke, du skal være så sikker på. Nå, okay. Ja, får vi se. Så du er velkommen, hvis du tør. Så længe det er på Helena og Thomas' regning, så. Hvis du tager med, så kan vi godt sige, at det er det. Det må vi lige få set på, så. Du har rimelig på i ansigtet. Hvad må du ønske? Jeg ønsker, at du bliver i skolen. Jeg får jo aldrig sådan. Det er jo meget ærgerligt. Nej, sådan. Rigtig god vej, kære. Hej. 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 Fik du afleveret, Anna? Ja, til dans. Er hun okay? Nej. Snakker du med hende? Om? Hvad sagde hun? Hun sagde bare alt det, der skete derhjemme, og sådan. Det var fucking forfærdeligt. Det var sygt. Så jeg valgte faktisk at indberette det til kommunen. Hmm. Altså, hvad? Har du indberettet dem? Mm. Det går jo ikke. Det var godt, at du fik gjort noget. Ja. Jeg kunne ikke glemme at blive derhjemme. Men altså, er det ikke rimelig vildt skridt at lave en indberetning? Altså, det betyder vel i princippet, at hun kan blive tvangsfjernet? Ja, det er jo ikke mig, der bestemmer det. Nej, men det er jo så dig, der har lavet indberetningen nu, kan man sige. Men lad os håbe, at hun ikke bliver det, ikke? Men det kan jo godt være, at det er det, der er bedst. Men det kan jo også være, at hun ikke bliver det. Det er jo, vi må håbe på det bedste. Theo snakker om at flytte hjemmefra alt muligt. Det kan jo godt være, at det er det, der er bedst. Du har fortalt Theo, du har indberettet det, ikke? Nej, han vil jo ikke gøre det. De ringer jo til ham i dag, tror jeg. Og du har ikke snakket med ham, eller noget? Okay. Jeg synes, det var godt, du tog noget ansvar og fik det gjort. Det stod sejt af dig. Det går jo ikke længere. Nej, overhovedet ikke. Det er jo ret alvorligt, hvis hun bliver tvangsfjernet. Det er også ret alvorligt, hvis hun bliver derhjemme. Det er også, altså. Det er også noget andet nu, hvor vi ved, at de også nogle gange bliver slået derhjemme. Det kan vi ikke risikere, at det sker for hende. Og det er jo ikke en ny ting. Det har været sådan længe. Ja, men jeg tror måske bare, altså hvis jeg var Theo, havde jeg nok synes, det var meget rart lige at få at vide, inden der er nogen, der indberetter en og ens familie. Men han får det jo at vide i dag. Det er jo ligegyldigt, om man får det at vide i dag. Altså, nu er det jo, nu har du indberettet ham. Skal du lade være med at sidde og spille Annas mor, bare fordi du har kysset lidt på Theo? Moni, jeg er faktisk fucking træt af, at det er det der, du bliver ved med at køre. Det er så irriterende. Jeg siger ikke, at jeg er Annas mor, eller jeg skal tage et andet ansvar. Det er ikke det, jeg siger. Jeg prøver også bare lige at forsvare en anden side af sagen, og du bliver ved med at køre på det der med, at jeg har altså kysset med Theo. Kom over det, seriøst. Hallo, Pia. Jeg synes, det er så irriterende, og jeg synes faktisk, det er fucking dårlig stil. For det er ikke, fordi jeg ikke har lyst til at hjælpe i den her situation. Det handler ikke om, hvad du har lyst til. Men det handler nemlig lige præcis heller ikke om, at jeg har kysset med Theo. Jeg er så træt af, at det er det, det handler om. Jeg er også, altså jeg er mere end bare at være Johans ekskæreste og kysse med Theo, og det er som om, det er det, du bliver ved med at komme tilbage til. Du har været her i hvad? 2 måneder? Du, altså det har været i gang længe? Ja, det er, sgu, det er heller ikke det, jeg siger. Jeg siger bare, at det eneste, du kan fokusere på, det er, at jeg har kysset det med Theo. Altså hvad, har du ondt i røven over det? Det nej, jeg prøver at fokusere på Anna. Præcis. Det handler ikke om dig. Nej, men hvorfor er det så, du får det kørt hen på mig ved at sige, at jeg ikke skal blande mig, bare fordi jeg har kysset med Theo? Det er ikke noget med det at gøre. Det er fordi, du får det til at lyde som om, det er en dum idé, det har gjort. Jamen, det ved jeg heller ikke, om jeg måske synes er verdens bedste idé, det du har gjort. Jeg tror,
at det var godt, du gjorde det. Det var godt, du tog noget ansvar, fordi der er nogen, der skulle gøre det. Men ja, måske skulle Theo lige have fået dig lige først. Nu får Theo dig ud i dag, og så tager vi den derfra. Jeg tænkte bare på, om jeg måtte komme forbi. Okay, der var, altså, du ville have noget hjælp, eller? Okay. Det tror jeg. Jeg tror ikke lige, at vi skal banke på. Havde du en aftale med ham? Nej. Jeg tror måske, det bedste bare går. Theo, åben. Theo, hvad sker der? Jeg smutter. Hvorhen? Flytte. Theo, hvad laver du? Theo, stop nu. Stop af. Hvad sker der? Theo? Det er min skyld. Hvad er din skyld? Det er min skyld, at Annas liv er udlagt. Slap af. Theo. Tag nu ro. Når solen skinner, går vi med, falder hen, dykker ned. Når månen vinker, får vi fred, tager et trin til et sted.